I Danmark er vi tosset med cykler, og hele 90% af alle danskere, de ejer en cykel. Med over 10.000 km cykelsti og masser af cykelruter rundt i kongeriget, fylder den tohjulede rigtig meget i vores liv. Også hos mig. Derfor så har jeg inviteret min gode ven Thomas Willum med på endnu et cykeleventyr. Den her gang på den 820 km lange rute, kaldet Østersøruten. På vores tur, der skal vi møde spændende mennesker. Vi skal besøge virksomheder, havne, museer og turistattraktioner. Og så skal vi naturligvis køre en masse på cykel i nogle af de aller smukkeste områder i hele Danmark. Velkommen til Bubber og Willum på Østersøruten.